Willkommen Temin Video. Jeg sidder Laura. Hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det lige Rasmus, der er ved at spille op til dans. Tror vi. Der er lidt gang i en i hvert fald. Og Laura. Og Laura, hun er lige sad og fået læb og mad på. Hun skulle lige... Skulle jeg også have læb og mad på? Sådan en helt almindelig lørdag aften. Den kan stå under lyme, men godt være lidt langt var. Men nu skal jeg fandme ske noget her i Bjergårds vilde, vilde kulder her. Ikke også, Laura? Hallo? Er du der? Du skal da ikke sidde og smide med tige dyr. Altså, Laura! Se, så roder hun. Så smider hun bare hendes tøj over det hele, ikke? Vi ser, hvor stor roderøv hun er. Altså, det er lidt mørkt herinde, fordi Laura, hun har lavet hyggelys. Prøv at høre. Nu spiller han rigtig op herinde. Skal vi lige gå ind og se, hvad han laver? Spil op til dans. Hold nu kæft. Går du nu? Ja. Hvor skal du hen? Over til med bal i lommen. Okay. Med hvad? Med bal i lommen. Nå ja. Nå ja. Æv, du er kedelig, Anne. Nej. Jo. Nej. Kommer I så igen? Hvorfor? Ej, Laura, så går han bare. Nu ser jeg en skør unge her. Du er i hvert fald ikke skør, da. Nej. Hvad siger du? Du er skør. Ja. Du er skør. Ja, tak du. Skal jeg ud og se på damer? Det ved jeg ikke. Der er vist ikke nogen herovre, er det? Det ved jeg ikke. Det er vist lidt sølv her i. Og så går du med en cola. Wow, det ser sejt ud. Der er nogle kommet valg, der hedder mig. Jeg skal ikke larme så meget. Jeg tænker, at naboen gider høre på dit hula-bula. Hvad siger du? Jeg tænker, at naboen gider høre dit hula-bula. Nej, det er ikke hula-bula. Tager du billeder af os? Nej, du er rigtig frik. Hvad er så, Anty? Hej. Er du hjemme? Ja, kom herover og spil det bag. Er jeg klar? Ja. Skal jeg tage hunden med? Nej. Skal ikke have hunden med? Hvorfor skal det? Så kan den sgu da komme ud for noget luft. Jamen for helvede knæde, jeg har kraft med hunden eller hænderne fuld. For satan. Hvad? Han er pisse stiv, mand. Jeg har hænderne fuld af lort. Hvad for noget? Ja, jeg har hænderne fuld af, altså jeg har en Pepsi og en telefon i den anden, og så har jeg min højtaler med. Nå, så går det ikke noget, så skal vi bare lige gå en tur med Blue, og så går jeg hjem ham. Jeg tænker, om vi skulle være oppe på legepladsen og bare fyre den af. Er jo sindssygt, mand. Det kan jeg jo nok. Jeg skal bare lige gå en tur med Baloo først, du. Ja. Baloo. Altså, jeg er ved dig lige om lidt. Ja, jeg begynder også at gå lige om lidt. Ja, hej. Hej. Nå, hej. Hej. Hvis jeg er hjemme, er du så klar på næste video? Hvad? Så skal du lige have musik på igen her nu. Ja. I må hygge, jo. Vi skal jamen finde nogle damer. Vi får det afsat. Hvis jeg er hjemme, er du så klar på næste weekend? Bro, hvis jeg er hjemme, er du så klar på næste weekend? Hvad? Bro, hvis jeg er hjemme, er du så klar på næste weekend? Bro, hvis jeg er hjemme, er du så klar på næste weekend? Jo, dig. Kan du lige prøve at gentage det igen, mand? Kan du lige prøve? Nå. Der er ikke mere musik, eller hvad? Hallo? Nå, Laura, så skal vi i gang igen. Hvad skal vi finde på? Skal du også ind og spille op til Elio? Nej. Må vi så høre dit anlæg, hvad det kan? Nu, kom så. Hurtigt. Nej. Vi skal have noget musik.
Hvordan er din 12 et og to tal i sidder? Den gider ikke den radio der. Den er gået død. Jamen, hvordan skal jeg gøre det? Med en hånd, når jeg står og filmer. Hvad er det, du sætter? Hvad er det, du hører? Ja, det kan jeg da tåge, mand. Altså, I tror, at jeres mor lige kan, hun kan alt i verden. Altså, kan I alt noget selv? Det er fucking koldt. Fryser du? Ja, jeg ved det. Jamen, der var også lidt koldt derude ved ham Rasmussen derude, du ved nok. Han var sådan lige lidt partyfreak med en Pepsi Max. Jeg troede, det var en bajer, han skulle gå med. Jeg kan ikke huske, hvad man gør, Laura. Hvad skal ind i? Hvad var det, du brugte der? Jeg kan ikke huske det. Var det din telefon, du brugte nedover? Nu kommer han igen! Så er vi klar. Mor! Ja! Mor, kom! Hvad nu? Kan vi så godt nok bare ud til ham? Nej. Det duer ikke lige. Baller, kom. Ned. Nej, han kommer herhen, så. Jamen, det bliver jo bare lavet. Nej, nej, Baller, han gik nej, i handen. Nej, de har været sammen i dag. Jamen, så lukker du ham ud. Ja, kom af. Må I se de hunde der? Skal I låne nye med æde hende oven, vel? Det er fordi, de prøver at voldtage hinanden. De skal simpelthen være størst. Ja, det ved jeg. Tak for hende. Du har også taget på plads i naboens hund. Ja. Du skal slå dig selv, skal du. Prøv lige at skrue op. Prøv lige at dreje på den der knap der. Tør du ikke komme ud af hvad eller nu? Fint fra The Crypt. Cassandra, ja. Jeg har lige givet noget tjoli, givet. Ja, det er godt. Og så vi kunne få den hold inden lige fælles, men der er sådan lidt. Skal du ikke ud, Ballard? Det er ham herude. Du står bare og griner, Laura. Rocky Sønderborg. Hvad så? I er fandme skøre. Ja. Nå, du skal ikke bolle ham. Stop dig selv. Skal lige høre her. Brother, det er dig, der er en dreng, men det er også en dreng. Det er sjovt, René. Hvorfor kan de kan da godt finde ud af nu? Hvorfor kunne han tage ud i hundeskoven? Adam, jeg forstår ikke dit Adamsbrug. Ja. Jeg forstår ikke, hvorfor han skal stille her. Han er pakker. Han går for syvende. Nej. Ligesom dig. Du fandt også alt pakker, og er som mus. Mus og mus. Hjerten dansk. Rysum. Ja, det er jo ikke sommer mere. Og du sørger dig selv og bager. Vel, der. Kom. Det er Rasmus. Ja. Han hopper op på bordet og tog mine to frikadeller. Frikadeller? Frikadeller? Og resten var farses. Så havde man kraften ikke. Frikadeller? Så skulle han også lige have tre, der var det var, at han skulle have noget mad. Så havde jeg blivet nødt til at smide dem der i, så tog jeg lige hans den ene frikadelle, for han skulle sætte mig ikke for lov til at spise alt. Det kunne du have spildt dig noget. Gange, gange, gange. Balder. Nå, hvad skal I så nu? Jeg du har lidt nemmere at spørge hende, end jeg har, ikke? Jeg har for eksempel ikke hendes stat eller noget. Det er
Nej, du er så dum, er du. Okay, din Arthur. Jeg spørger hende nu. Din Arthur. Nej, business! Og så skal jeg Hvem ringer du nu til? Kan jeg sige, at der er andre, jo? Ja, hvorfor det? Fordi jeg skal høre nogen ude næste weekend. Ja. Opført ordentligt. Vi dropper det her. Hej, Sandra. Jeg skulle høre Adam, om der var et andet næste weekend også, fordi så gerne han gerne med. Tak. Så er det samme som en anden hund. Så kan jeg, så tror jeg, at jeg ser en anden hund. Så den der nabo, som der er noget. Så sagde han endelig, og så var der en endelig på mig. Det er det, der kommer kold, la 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 la. Da, skal vi gå ind og lave noget med dig? Det er vist koldt, man. Rasmus. Tina. Du er da skønt bollen, mand. Ja, det er måde, mand. Timon. Timon. Ej. Er du bedre, hvis det var en bajer? Må jeg godt tage sådan en? Ej. Du kan ikke lide den. Det kan jeg da, to år. Nå, Laura. Hvad så? Spiller du op til Bald nu så? Bald har han gerne med, se ud til. Prøv at se her. Få så gang i det. Åh, det er. Jeg ved ikke, hvordan man får det til. Nu? Bluetooth mode. Så skal du lige have den her i Bluetooth'eren. Bluetooth? så går vi her. Så går vi sådan der. Hallo. Tak. Hvad laver du? Jeg gør det her, mor. Så. Nu sker der noget. Da-da-da-da. Den kunne ikke. Hvorfor kan den ikke det? Det var da noget mere at gøre. Nå, hvorfor fideren står den ikke herinde? Hvad laver du? Hvordan fik du den til på din telefon? Ja, det kan jeg ikke huske. Oh, ja. Skal jeg lige sætte den på pause, Laura, så vi lige kan finde noget musik imens? Nå. Ja, hvad er det nu, det er? Det er den der, ikke? Ja, det er mine. Så fik vi musikken til. Men det var ikke lige den der bitte skid radio deroppe. Vi har lige fået en anden på, fordi vi kunne ikke få den deroppe i gang. Og nu sidder Laura og småser. Det er jo lørdag, så skal vi have slik. Masser af slik. Det går, Laura. Skal du have en ny telefon? Er du sindssyg, mand? Den er irriterende. Ja. Jeg du kan godt få en ny telefon. Du har penge nok på kontoen, jo. Jeg gider altså ikke betale for den igen. Hvis du skal have en ny, en 5.000 eller sådan noget. Og så er vi tipser, og så er der bare party! Nu har jeg gerne været smagsomrøg. Jamen, den koster også det. Den koster 5.000 selv mere. Nå, Laura, kommer du i swing? Og det var far, der blev tæt for den. Må vi se? Så, mor. Ja, noget. Nu må du lige vise os lidt eller andet derude. Jo, kom så! Nej. Kom så!
Lige en swinger. Jo, kom nu, mand. Det kan du da godt. Vi skal se, hvad det er, du plejer at lave hver aften. Så står hun nemlig heroppe og hopper og danser. Det synes hun bare, det er skide fedt, mand. Og nu vil vi se, hvad det er, hun laver. Kom så. Hurtigt. Må jeg se. Så kan du spise vingummi og bæfter. Er det nok godt, han er i godt af bursen? Lad mig se, lad mig se. Ud og køre med DSB. Kom så. Ud og svinge balleren. Er du fint? Skal du have en lille fatsekondi? Du kan lige nå at tage en sving om, inden vi lukker af. Må jeg se? Nej. Jo. Vi må ikke engang se, at Laura hun danser en dans. Det er godt nok for dårligt, hva'? Og der er hun det, hun er lige meget god til. Så nu vil vi se det, Laura. Kom så. 1, 2, 3. Nu! Kom nu! Altså. Du kan bare skrue dig mere op, hvis det er. Det er meget nemmere at danse. Hvis du bare ser din mor, og hun skulle stå op rigtig med røven, det vil jo se farligt ud. Hvad gør de nu? Ej, det er skvæt da. Så er jo hele Danmarks befolkning, og så er jo døde grine. Så, kom så. 1, 2, nu. Du kan bare skrue mere op, ja. Jeg skal finde en sang med noget mere power, ikke? Hvad? Ja. Lad os så se. Skal du skrue op? Det er noget, man gør i på. Hvad? Det er noget lys. Woohoo! Kan du ikke se, hvad hvad er du? Har du lige siddende pæl? Find en, hvor der er noget mere power i. Så vil de ikke se, at du tager den der sving om. Det gør jeg aldrig. Tager du ikke en sving om? Nej. Hvorfor? Det er jeg god til. Kom nu. Det er altså ikke lige beskeder, jeg gider at høre. Kom så, så lang tid gider vi ikke vente. Skal jeg finde en? Det ved jeg da ikke lige. Skal vi ikke bare tage der, hvor vi var? Så! Nu kommer Laura ud på gulvet. Sluk lyset, og så ser vi. Så må vi jo slukke videoen, ja? Vi skulle godt ikke se mig lige nu, hva'?
Nå, Olav, hun er en pivboks. Så må vi jo... Må vi så se. Kom så. Skal du bare sidde der? Og så kravler på vægen også. Kom nu! Jeg kan garantere for, at hun topper og danser hver dag, når hun går med hjem i skole. Så står hun herinde og laver alt muligt. Så bare vis os, hvad det er, du laver. Kom så! Nu! Fuld skrue! Så må vi slå videoen af. Det kan være, vi laver en lidt senere. Hej hej. Husk at abonnere, så bliver vi så glade.